Her har vi vores 6.970. Der er 7 indgange, og der er 4 udgange. Der er mulighed for at sætte temperaturbruger på, den følger med i posen. Det er sådan en lille TO92. Den fås også påmonteret ledning selvfølgelig. Nå, men selve enheden er jo ikke særlig stor, så man kan f.eks. proppe den ind i sådan en kasse som her. Eller man kan sætte den over i en almindelig metal- eller plastikkasse, både ned- og udenpakker. Så hvis du skal have en, så skriv på din bestilling eller ring til os med hensyn til, hvad for en kasse den eventuelt skal monteres i. Mange gange så bliver den jo installeret i en kasse, og styringen til varmepumpen eller hvad den er i forvejen. Nå, men selve GSM-enheden bliver nok primært brugt til enten en vandstandsalarm eller i forbindelse med meldinger om strømsvigt. Den her kan noget, som ikke ret mange andre kollegaer kan. Det er, at den både kan sms'e med teksten selvfølgelig, men også lave et opkald. Så hvis den ringer op, så får man dog ikke nogen talebesked, men man vågner dog af det. Og man har mulighed for at lytte med, hvad der foregår, hvis man sætter sådan en lille mikrofon på. Det er sådan en standard kondensatormikrofon. Den har vi her løsvægt, eller man kan også tage en almindelig kondensatormikrofon og sætte på direkte. Den kan også bruges som styring, det vil sige, at udgangene kan aktiveres via en app, eller via en sms, via opkald. Og hvis man for eksempel siger, at man bruger appen, den ser sådan her ud for eksempel. Der kan jeg for eksempel bede den om at lave en markvanding på en time. Så hvis jeg var en bundemand, så kunne jeg måske have en hel stribe forskellige lokationer. Eller en række timer, så jeg vælger 1 time, 2 timer, 3 timer. Så man kan så vælge at sige, at jeg aktiverer noget til, jeg aktiverer noget sluk. Eller jeg gør bare det, at jeg kører en time op til 8 timer, kan den sådan køre. Jeg kan også bruge den som adgangskontrol. Det er lidt skævt måske, men det man gør, det er, at man ringer til den. Og så via ens caller ID, altså nummer, vis nummer, der ved den, hvem man er. Der er plads til 400 brugere i den her enhed. Og man kan tilføje brugere via sms'er til den, eller man kan gøre det via det USB-interface over på computeren. Og nu er jeg så sådan en lille boldlås her, som jeg har fiflet med. Ellers vil bolden jo normalt ikke skyde ud, før den ser døren lukke. Så hvis jeg prøver engang at ringe den op, så forsøger den at ringe den op, men at den ikke tager røret, den afviser bare opkaldet. Som I kan se her, så låser den døren op. Så der er ingen opkald, der er gift til mig. Så er det glad. Men hvis man bruger den som adgangskontrol, så er det selvfølgelig også oplagt lige at sætte et udtryk på. Så jeg har sat et udtryk på her. Og der er monteret sådan, så jeg får en sms, når der er udtrykket aktivt. Det vil sige, at jeg får historik på sms. Så kom den der. Men samtidig, så kan man jo se på ens liste fra ens udbyder, hvem der har ringet ind og hvornår. Så der er ingen log i apparatet, den er sådan set overflødet. De første 50 brugere på softwaren, der kan man indtaste navn og nummer. Og de øvrige brugere, der er det altså kun nummer. De enkelte brugere, der kan man vælge at sige, at du aktiverer udgang 1, når du ringer. Og en anden bruger aktiverer måske udgang 2. Så man har faktisk mulighed for at lave en firkanalskontrol. Man kan også sige, at man aktiverer alle udgange. Nå, men man kan også bruge den som tyverialarm. Den er altså fuldt ud, ligesom en almindelig tyverialarm. Man kan sige, at man sætter en rød detektor, og man sætter en almindelig passiv infrarødder, eller en monitorkontakt, eller et overfladestryk. Alt sammen kan køres ind på de her indgange. Og de er enkeltbalanceret, det vil sige, at man kan sætte en modstand på, sådan så det ligner lidt en tyveri, eller som enten kan være enkelt balanceret eller dobbeltbalanceret. Ellers er indgangene enten NC eller NO, det vil sige, at den skal have en minus ved alarm, eller den skal have en alarm, når minusen fjernes. Der sætter man derinde ved det her NC eller NO, eller med modstand på zonen. Og man kan til- og frakoble den enten via den her ballast,
læser, så man kan sætte på den. Sådan der. Sådan slår den fra. Så gør det en gang til. Så kan man se, så er den i gang med at tilkoble. Så kører den udgangstiden. 5 sekunder. Men alle de der med indgangstider og udgangstider, hvilke zoner der er forsinkelse på, hvad for nogle der er 24 timers kreds, det sætter man op inde i software. Det står der nede om. Man kan selvfølgelig også vælge, at den indgang, man bruger til deres brugning her normalt, den kan også sættes til et tastatur, som det her. Der kan man bruge den brækklæser her, eller man kan tage til en kode til at slå den til fra. Og det er nok mest hensigtsmæssigt til ungerne. Så nogle bruger kode, andre bruger brik. I ved koderne. I er godt nok til at lære, men man smider ikke sådan bare brikkerne væk, så de findes hvor som helst. Så er det meget rart, at man kan kombinere det med kode. Der vil man jo også kunne sige, at man aktiverer noget på indgang 1. Det kan være til- og frakobling. Udgang 2, det kan også være dørlåsen. Så der er alt at vente med at proppe sådan en på. Og det gør det jo så samtidig universelt til et sommerhus. Hvis man forestiller sig, at man har et sommerhus, der kører udlejning, jamen, man har den fulde tyverialarm her. Man har også mulighed for at kontrollere temperatur. Og der kan man bare sige, når den her lejer, han kommer, så skal man bare sørge for at sige, man indtaster nummeret på lejeren ind på gæstelisten, når lejeren har forladt sommerhuset, smider man ham ud. På den her måde, så har man faktisk et vedligeholdsfrit system, og hvis lejeren misligeholder, jamen så er det bare at låse ham ud på systemet. Og til de gamle tyverialarmer, dem er der jo en masse af derude på gaden, der kan man gå ind og sige, den gamle analoge telefonsender erstatter man så med sådan en GSM ind her. Vagtcentralen modtager så kanal 1, 2, 3, whatever, på indgangene 230 volts svigt, tyverisvigt, tryger, tyverialarm, sabotage, hvad det nu skal være, via tekst, og så kan den samtidig lave en døgntest, sådan så en gang i døgnet. Så sender den lige tik i alle livet. Det er jo ret primært. Ja. Og så i øvrigt, så kan den styre temperatur, det vil sige, at den kan sende en sms eller et opkald, når det er, der bliver for varmt derude. Den kan også gøre det, hvis det bliver for koldt, så du har en høj og lav hysterese der, hvor en tekst tilvækkes. Og den kan sættes til at køre automatik på udgangen, sådan så den styrer henholdsvis en aircondition eller en varmepumpe. Det er bare et spørgsmål at sætte et klik derinde, flueplan, til og fra. Hvis det er, at man har kørt et serverrum eller andet, hvor man har behov for at vise en strømkreds, så kan man jo også sætte den på udgang, så man lige sender en sms, og hvis den hælder sig back up, det er jo væsentligt, så går den lige nu og sætter strømkreds i dag. Ja, vi har også haft en sag her med portstyring, det vil sige, at der sidder sådan en her til hver enkelt port, og hvis nu der skal komme en ambulance ind på den her sådan, plads, jamen så kan man fra centralt hold af enten ringe til den. Den første her, den låser selvfølgelig porten op med det samme. Men den her så sørger for, at øvrige to porte måske samtidig låser. Og det kan så foregå via sms eller via opkald. Så man kan sådan lade dem køre i tandem. Det kan også være, hvis man har to lokationer, så vil man gerne gøre den anden lokation opmærksom på et eller andet. Der kan man faktisk bare have sådan en knap. Og så vil den så ringe op til naboejendommen, der har ingen opfaldsafgift. Lyset vil tænde. Den sms'er sig tilbage til hovedboksen her. Lyset er blevet tændt, og så kan man jo så få udgangen her til at indikere det. Der er mange muligheder for at fjerne kontoret. Man kunne også forestille sig, at det var en portner, der havde tre porte ude i landskabet, hvor der ikke var trukket ledning til. Jamen, 1, 2, 3 porte og 3 lamper. Så man kan åbne port A, B eller C, det kan man bare styre via en trykknap. Man behøver så ikke det der med at have appen op, og så styre det. Appen fører, det vil jeg lige vise jer engang, hvordan det fungerer. Det jeg har her, så jeg går ind på STC-appen. Og så kan jeg for eksempel bare vælge at sige, åbne døren. Det går så lidt langsomt, for nu skal den jo så sms'e til den med kommandoen, at den skal åbne døren. Nu er jeg heldig, at
teleselskabet ved at aflevere til tiden, men altså, de har faktisk ikke nogen pligt til at aflevere andet end for 24 timer. Så adgangskontrol og sms, det er sådan lidt kom sig kom sammen. Men hvis man har behov for at låse døren op konstant, er det selvfølgelig oplagt. Nu har jeg bare gjort det med en timer her i stedet for. Og vi kan jo så også meget passende bruge den lige til at tænde lys for eksempel. Og så efter et stykke tid, så skulle den her lampe herover gerne gå ind og tænde. Det gør den så det. Og igen, det foregår via sms. Jeg kunne også have ringet op til. Men det er meget rart, når man har appen her. Jeg har lavet en knap, der hedder lys til. Og den ovenover hedder den lys lukket. Og så den anden, den sidste deroppe, der hedder åben dør. Der kan man så have en lang, lang stribe af funktioner på den her. Den er nærmest uendelig sådan en liste. Og det er jo bare kommandoer, der ligger bag ved knappen. Så hvis du har lyst til at sende en mail til din sviger, eller en sms til din svigermor, om at hun ikke skal komme i aften, så skal du bare indtaste din svigermors nummer. Og du skal ikke komme i aften, inden under tasten, eller en mere høflig undskyldning. Og så kan du så vælge at have den mere uforskammet på appen. Men lad os nu bare holde os til, hvad det handler om. Så hvis jeg lige trykker på sluk lys, så får jeg at vide her, at sms'en er sendt. Jeg får også at vide, om den er leveret. Som I kan se, så foregik det utrolig hurtigt. Og nu til brugerinterfacet, som I kan se der, hvis det er klart og tydeligt på jeres video her, at vi har en USB-tilslutning på den her. Og vores tidligere GSM-produkter har jo ikke haft USB-tilslutning. Og der har man så måttet stå og gætte sig til alt på den store ting. Altså man har skulle sende en sms, og man har skulle få et handshake tilbage på, hvad der er sket. Men hvad nu, hvis man ikke har kortet registreret, og hvis der ikke er flere penge på kortet? Jamen, der kan man selvfølgelig tage et kort hjemmefra, men ved, der virker. Det er altid en god idé for øvrigt. Men i det her tilfælde, der kan vi jo sådan set bare, når kortet er så proppet i, husk nu, ingen strøm på, mens vi propper SIM-kortet i, den kan godt blive beskadiget. Nå, men når jeg sætter den her USB på, I går ind på softwaren, I går ind og vælger GT-alarm, og så går ned under testing, start test, og der kan I så se, om kortet er registreret, og om det ellers er klar til brug, og hvor meget signal, der er på den. Så det er altså et skønt, skønt værktøj. Så er man ikke det der med skyklapperne på længere. Man kan faktisk se, hvad der foregår. Og den er jo kun de der 100 kroner dyrere end dem uden USB-tilslutning. Så må det ikke, at man, når man først har prøvet det, aldrig nogensinde vil stige ned af den hastighed. Nå, det var alt for den her gang. Tak fordi I så med.